Ja, Jasmin er glad for, fordi jeg tror, hun har savnet Ja, han en, er nok der mere. Har du set, ikke hvad er er det født. sidste afsnit, du har set? Hvis Mette så et i dag. Jeg ved ikke, om der er kommet et i dag. Der kommer et efter midnat, så hvis han ikke har set det efter midnat i går, så er det det samme, jeg har set. Ah, okay. Jeg ved ikke, hvad Men fanden altså, det det er er. det nyeste. Der kommer jo kun tre om ugen nu. Ja, jeg tror, det er det nyeste, hun har set. Hvis du er helt op at jo, så Og det er er det. jeg. Jamen, så er Det det. er, det kan du roligt, roligt gå ud fra, at jeg er altid Okay, Clemens. fint. Altså, det så jeg Når det med gælder det så. Friends. Det er sgu meget, meget underholdende. Men hvis man tager det for, hvad det er, Ja, så er det super underholdende. ja. Ja, der er sgu ikke. Men også ham, jeg synes, at Der er ikke grineren, så ham meget der, at de komme der, ham der, gutten der, Nikolaj der, der banger de der, der gerne vil bange de der to Anna-piger der. Og hende der, der er sådan, nej, jeg er ikke ked af det. Og hun kan bare sidde, når de sidder sådan der, hvor de skal give komplimenter. Hvor hun bare sådan, man kan bare se, hun bare tænker, hun er ved at tudebrøle. Det er totalt fucked up. Det er virkelig synd for hende. Og så det, man Men skal jeg vil for bare ikke være til grin. Kinda late for that now, though. Ja. Og hvad sker der for ham der? Nikolaj, han stiller en anden guds kompliment til den der boks ting. Det var vildt. Og var sådan, jeg ved ikke, hvad fanden skulle jeg gøre? Det er et godt spørgsmål. Ja. Hvad gør man i sådan en situation? Det Er er så du sød fucked. at være med at stjæle mit kompliment? Det er super underligt, det kan jeg se. Jeg tror, Okay, det er inde i den her bygning, det er. det tror jeg også. Skal vi storme den? Jeg kaster altså en granat ind ad vinduet, og så får man den. Fire in the hole. Pas på. Ja. Jeg lukker døren efter mig. Der er ikke noget her. Roger. Toilettet er clear. De herude. Og du har død shotgun. Du går forrest. Oh, kontakt. Lyd. Welcome to the party, pal. Ja. Den larmer virkelig ikke særlig meget med en UMP. Jeg har ikke silencer på, men den siger bare sikkert dækker det ud dæk. Det er fed UMP. Og det er fucking nice. Okay, sådan der. Så. Kontakt. Another. Sorry, det var dig. Det var dig. Det var dig. Nej. Jeg hørte bare lyden. Fodtrin. Vi er ikke... Jo, Hvad vi er det? er ret meget inde i... Vi er sgu. Vi smack dag down there in the diddle. In the danger zone. The danger zone. Had thy way to the danger zone. Han er så ekstrem, ham der signal der, han skulle være tæt. Og han er Jeg er bare... helt tosset med ham. Han er også bare, han er blevet mere sådan... I starten var han sådan lidt mere casual, nu er han bare Han totalt var går. meget timid, nu er han bare... Nu er han bare All in, fierce. nu er han bare sådan, og jeg skal være luder. Bare sådan, okay, det er nice. Ej, jeg er helt tosset med ham. Jeg synes, og han han er også, under det. Han er videre, nej. Wow. Jeg tror, vi skal hoppe ned i den anden ende. Yes. PUBG bil-lyden. 1-gears-lyden. Ej, jeg kunne aldrig have skudt det på den bil, der. Og jeg har sgu da også silencer på min, mand. Det er helt glemt. Var det dig? Ja. Okay. Sorry. No worries, jeg fik bare lige insta nøje på der. Det nu var ikke dig, vel? Ja, det er mig, der står og plukker den der på den der bil. Nu giver jeg bare sygt nøje på. Så ser han lige dreje væk på vejen. Nope. Det var her med mig. Jeg blev skudt efter, at der kom skudhuller på døren. Yes, det er øst på et eller andet sted, som jeg lige kunne ascertain. Så det kommer nu. Ja. Det var det.
jeg gemmer mig lige på toilettet engang, når de kommer ind ad bagdøren. Ja, jeg står. Jeg står lige her. Jeg er klar til den der dør, hvis de springer den op lige om lidt. Altså, jeg er nødt til lige at kigge, det er fandme tæt på det der. Jeg kan ikke se en skid. Plukket bliver der. Sindssygt. Det er skudt. Jeg kan høre fodtrin. Ja. Udenfor. Det var væk. Ti tilbage. Ti tilbage. Ti tilbage. Tilbage. De må snakke med jer, Lisa. Yeah. Jeg tror måske lige inde i den næste, den der hangar-agtige ting. Ja. Der er lidt bedre vision end dig her. Du kan bruge en UAV. Ja. Yeah. Vi har vores emergency pickup. Jeg ved ikke, hvor god den er for nu. Den er ikke så fed lige nu. Nej, vi kan måske bruge den som diversion. Ej, vi skal altså ud og skyde noget. Det nytter ikke, hvis der er noget her og kigger sådan to. Præcis. Kom her. Det er vi altså på gode til. De her er business her. Roger, jeg kommer. Jeg kommer. Der er en god udsyn herfra. Jeg tager et andet vindue. I den anden ende af huset. Hvor er du tægt? Død. Nice. Tror bare, altså det her emergency pickup, det gider jeg kraftedeme ikke rende rundt med længere. Where's the space? Og jeg kan se en. Der bliver han pykket. Der bliver jeg pykket herude, der. Også på den anden side. Yes. Fan er han anden. Der sidder en, der plukker langt væk fra. Oh fuck. Det er sådan her. Ah, crackers. Ej. Lad os hoppe ind i hangaren, der har vi bedre vision ud over nede i solen. Jeg kan høre en løbe rundt udenfor, men lad os gøre det. Roger. Vi kan ikke sidde her og lukke kure hele dagen. Nej. Så kan vi bare rykke ind i zonen sammen med sammen med zonen. Sunday. Sunday, Sunday, Sunday. Står der en deroppe? Nej, det var noget hegn. Jeg kan høre en. Ja, lige her med mig. Ja, lige her. Fik ham. Nice. Han havde ikke set mig. Og han troede, han havde... Han havde set mig. Og han havde set dig. Og så tænkte han... Høhø. Og så blev han mega knippet. Han døde med det samme, så no homie. Helt sikkert, dude. No homo. No homo. Det må næsten være op i bakkerne der, der er fået, ikke? Næsten, det var ikke være bag os. Det er det eneste sted, der er kommet. Nej, det tror jeg sgu heller ikke. Famous last words. Ja, kommer der bare sådan en. Men lad os tage den, lad os løbe ned til venstre. Tag den langt cirklen dernede af. Yes. Så tror jeg, vi kan negate deres cover en lille smule. Det er nøjere at løbe her. Ja. Let's. Men vi har noget hard cover herovre med... Den her, der ikke kan gå i stykker. Ja. Det er faktisk en udmærket position. Åh, oh, jeg ser dem. Sydvest. Ja, 230. Åh! Jeg blev ramt der. Oh, shit, jeg er nede. Her er der SQS. Fuck.
Ah, du har også. Du har også. Der har også. Jeg kan også. Jeg tager lige med. De sidder begge to deroppe og kugler du. Jeg fik ham. Han gik ud af sit lortekar. Jeg spiser lige en masse. Der er en om bagved os også, det er men lyd dem på gun. Han sidder op ad den anden traktor, tror jeg. Det tror jeg også. Jeg tror, du har fuldstændig ret i. Jeg kigger over mod ham. Jeg prøver at se, om jeg kan få de der gutter deroppe, men... Don't hold your breath. Jeg tager en hurtig pille. Jeg har sygt penge. Okay, han sidder altså og skyder ret hårdt på de der gutter der. Også. Yes. Og lige om lidt, så ser han også. Det gør han, men de er stadigvæk lige begge to deroppe. Han skyder stadigvæk på dem. Lad os bruge det til noget. Åh, solen er lige her. Vi kan ikke rigtig komme rundt. Jeg fik ham den ene deroppe. Han ligger Ja, bag jeg skyder på den træet. anden nu, han står bag taget. Ja. Ah, fuck, solen kommer nu. Og den gør mega nas. Og skal vi passe på ham over til højre også. Ja. Ah. Stød. Fik du? Pas Jeg på, skal ikke lægge mig Thomas. ned der. Ja. Friendly fire, no. Nej, sorry dude, sorry, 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 sorry. Jeg troede du døde, jeg troede du var død. Nej, sorry dude. So sorry. Okay. Jeg var bare helt på nakken. Ej, shit, man. Jeg var 100 på, at du var død. Han sidder over bag den anden traktor. Det er confirmed. Okay. Jeg smoker ham. Vi rykker. Jeg har en flash til ham. Hvor sidder han? På traktoren her over til bag højre? traktoren her. Jeg flasher. Jeg flasher. Han er her! Vi er mig. Nej, nej. Yes! Sådan der, bitch. Oh. Yes. Fuck yeah. Syv oh, shit, kills der. Fuck. Jeg fik også 7 kills. Fuck, hvor nice, dude. Fuck, det stak. Det stak sygt meget af der. Jeg ryster helt. Oh, fuck yeah, man. Jeg kan næsten ikke spise mere kylling nu. Nice. Fuck yeah, man. Det var en vild runde, det der. Vild runde. Mega fed runde. Mega fed runde. 14 kilo.